Hejsa, velkommen til endnu en video her med Kendesdigte på YouTube. I den her video, der vil jeg gerne lige snakke lidt om et venskab, som har inspireret mig meget og givet mig mange spændende indtryk. Ikke helt så meget til poesi, men mere som menneske. Jeg har også skrevet digtene og vedkommende, blandt det her digtet af Staklen, som jeg har i digtsamlingen på Gensyn, som afslutningsdigtet. Der er nogen, der har misforstået digtet, så de troede, det er mig, det handlede om, men det handler om en helt anden mand. Og jeg vil gerne forklare lidt nogle stunder fra vores venskab. Første gang vi mødes, der er så mig og nogle andre drenge fra 9. klasse, tror jeg, hvor vi går ned i det store frikvarter, ned til den lokale Fakta. Og jeg mødte så en gut ved flaskeautomaten. Ikke at jeg havde flasker med, men jeg skulle forbi flaskeautomaten for at komme videre ind i forretningen. Og der står en gut og laver et kæmpe show over, at han skal aflevere flasker og den slags. Og jeg var sådan, jeg vil sige, filosofisk anlagt her i 7., 8. og 9. klasse især. Og blev på den tidligere skole, jeg gik på fra 3. til 8. klasse, blev jeg kaldt skolens filosof af en række af lærerne på skolen. Og den her gut her, han laver så et stort show med, at han skal aflevere flasker. Og jeg tænker så, at han må da virkelig være en type. Så jeg kommer prøver at være imødekommende og venlig, og så snakker jeg lidt med ham. Og jeg kan jo tydeligvis se, at han er en, det er så mange, der kalder for en bums. Han fortæller mig blandt andet, at fordi der går jeg med briller på det tidspunkt, inden jeg begynder at gå med kontaktlinser. Og der siger han, at du behøver faktisk ikke briller. Og jeg tænker så, hvad er det for noget, det her? Hvad er forklaringen på det? Så siger han, at det handler faktisk, du behøver ikke at kunne se noget. Det handler om bare at leve livet, og så lige meget om du kan se eller ej. Fordi det betyder ikke noget, hvor høj hækken er, om den er 1,80 meter eller 2,02 meter, det er lige meget, hvis du ikke kan se det. Jeg tænker så lidt om det og prøver at være lidt venlig og give ham lidt ret, men jeg forklarer mig også, at det er nu ret at kunne se. Så får jeg ikke snakke mere med ham. Så nogle år efter, altså på det tidspunkt, så er jeg vel 15 år. Nogle år efter, hvor jeg er fyldt 17 år, på vej til at fylde 18, så går jeg med nogle reklamer i et stort område, i noget, der hedder Snohøj, ved Fredericia. Og der møder så den her gut, og han siger, det er svindel. Det er svindel. Og så kan jeg godt genkende, hvem han er. Det var herren, jeg snakkede med for år tilbage ved flaskeautomaten. Og jeg har tit undret mig over, hvem han var som menneske, men det finder jeg så ud af. Fordi han siger, at det er svindel, de her reklamer, jeg går med. Og jeg prøver at forklare, at jeg har sat mig lidt ind i de her ting, fordi jeg vil jo ikke gå med noget, der er svindel, eller noget, der er forkert på nogen som helst måde. Så jeg undersøger lidt. Jeg har selvfølgelig undersøgt og snakket med dem, jeg skulle dele reklamerne ud med, og jeg kunne 100% stå inden for det. Og så forklarer jeg så, at jeg kunne komme forbi en dag og drikke øl med ham. Om det kunne da godt være, at jeg skulle gøre det. Og så fortsætter jeg videre med reklamerne. Så synes jeg så, at jeg har lidt tid, fordi jeg droppede ud af gymnasiet efter bare 3 måneder, og jeg vil starte på gymnasiet, da jeg lige fylde 17. Så jeg har et lille sabbatsår frem til, jeg begynder på HF som 18-årig. Så der var en sommer og en der og et forår, hvor jeg kom rigtig meget hen hos ham. Og hvor vi fik lidt øl i haven, og vi smudrede og snakkede og hyggede os. Og han var jo ikke bums på den måde, at han ikke havde et hjem. For han havde jo et hjem, han havde sit helt eget hus, men det var noget af en sølle stand, huset var i.
Men i takt med gennem årene, at jeg så snakker med ham, fra jeg er 17 til, ja, 25, tror jeg. Og han ser mig også, at en dag, at jeg går med studenterhue, fordi jeg også bliver student. Men jeg bliver lukket mere og mere ind i hans verden, og han forklarer mig, hvorfor han, altså om hans liv. Og der kan jeg jo stille og roligt begynde at sætte tingene sammen og forstå, hvorfor han er virkelig ind i det her druk her. Og hvorfor han bruger så sølv, som han gør. Og han var jo altid en glad mand, når jeg så ham. Men altså, med hans fortid, så kunne jeg jo godt forstå, hvorfor han desværre var ind i druk. Det var ikke sådan, at jeg synes, det var det rigtige valg, og jeg vil heller ikke retfærdiggøre, han ind i druk. Fordi det kunne jeg godt se for hans familiemedlemmer, særligt hans datter og barnbarn, at det var ikke let for dem, at de kunne se, at han stille og roligt drak sig ihjel. Igennem mange år, faktisk. Nogle årtier. Men han havde oplevet mange tragedier, blandt med sin hustru. Og en masse andre forfærdelige ting. Nogle arbejdsulykker også, som endte ret galt, men alligevel ret heldigt egentlig, i betragtning af, at han kunne have været død flere gange af de her ulykker nærmest. På et tidspunkt, så kom jeg så også, fordi jeg besøger ham lidt om vinteren også, og så var det ikke lige altid så rart at sidde ude i haven, hvis der var sne og frost og sådan. Det var da lidt koldt. Det var rart at besøge ham om sommeren, fordi så kunne man jo være ude i den friske luft med ham. Men om vinteren der besøgte han ikke særlig meget der, fordi det synes jeg var for, altså det var ret hårdt. Og jeg forklarer nu hvorfor. Han havde nærmest ingen varme på. Han havde en lille radiator, en el-radiator, som han kunne tænde for, hvis han fik gæster, som han sagde. Hvis hans datter for eksempel besøgte ham, eller jeg kom og besøgte ham. Og så huset var jo fra, tror 1920 eller før, og var i virkelig sølv og stand. Man blev, jeg vil ikke sige skæv, men man fik hovedpine. Og man kunne måske også blive lidt skæv, hvis man blev derinde i længere tid, af ammoniakdampe. Fordi han havde en række katte, som han helst ikke ville lukke ud af huset, fordi han var helt sikker på, at de ville blive kørt over, eller blive slået ihjel af naboen. Men det betyder så, at han ryddede jo heller ikke op efter de her katte. Så de gik jo og tissede og lavede pølser, når de nu skulle. Og det jeg opdagede derinde, det var, at katte hømhømmer, de bliver blå med tiden, hvis de får lov at stå indenfor. Og det var virkelig ulækkert. Men jeg prøvede mig at sætte mig sådan bedst muligt på en havestol indenfor ved ham, så jeg ikke ligesom kom i alt for meget kontakt med de her beskidte ting. Og han levede jo bare i måret, så han var jo ligeglad. Han lod ikke engang mærke til det, tror jeg. Og så i cirka sådan en halv meters højde langs hele huset indenfor, inde i stuen især, og inde på hans soveværelse, der var tapetet faldet af, altså ikke faldet af egentlig, men ætset op. Fordi kattene, de gik rundt og tissede og lavede pølser i kanterne især af værelsen. Og jeg beklager, at det er så ulækkert, men altså ja, men det var virkeligheden. Vi havde også en lidt sjov scene, men også meget tragisk og meget forfærdelig og meget skør. Hvor han sådan en dag, en sommeraften, siger til mig, nej, en sommer eftermiddag, at han har et problem med vandet inde i sit hus. Jeg spørger så om, hvad det er. Siger han, vandet løber. Så siger jeg, det synes jeg lige, du skal vise mig, fordi det kan da ikke passe, at vandet løber. Jamen det løber. Jamen så vil jeg gerne se det. Ej, det ved jeg, det skal du tænke på at forklare mig så.
Og så siger jeg, at jeg vil meget gerne have lov at se det, fordi tænk nu, hvis sit hus det bliver undermineret nærmest af vand, og det falder sammen, eller en kæmpe vandregning, eller noget andet, ikke? Jamen, det kunne han godt se. Så viste han mig så. Så jeg, hvordan der, altså, et af hans vandrør var, jeg ved ikke, om det var sprunget, eller hvordan det var, men det løb bare. Og det forestiller, at du har din vandhane, skruer den helt op, altså sådan, så det ikke kan komme mere vand ud. Helt op på max. Og så fortæller han mig så, jamen sådan har det gjort på måneder. Måske 3, måske 4. Og jeg siger, det her, det går ikke. Og jeg prøver så at få fat på hans familie først. Fordi jeg tænker, kan de gøre noget her? Der går sådan lidt tid, før jeg får fat i den. Men jeg får så også snakket med Trefonge. Og de kommer, og først en blikkenslæger ringer efter. Blikkenslæger, han var så ved at kaste op af at gå ind i huset for at kigge det her vand, fordi han blev så urent. Og så en blikkenslæger har jo nok oplevet lidt af hvert, og når det er jo så VVS og sådan noget, det kan jeg godt være ulækker, men han var ved at kaste op flere gange. Han siger så, at det kunne ikke være værre. Så han får kontaktet Trefonge på sådan en akut linje, tror jeg det var, hvor han siger, at I skal komme nu og så bare lukke for vandet i området her. Og de lukker jo så, de kommer ud med nærmest katastrofe, en mand fra Trefonge der med en stor varvogn, og lukker en masse rør i hele området, fordi det simpelthen var så akut slemt. Jeg har så forklaret lidt min far, hvorfor jeg så brugte så mange timer den dag over ved min kammerat Hans der. Og min far, han kiggede så også forbi på et tidspunkt, for han tænkte også lige, det tog da lang tid og sådan. Så min far, han snakkede lidt med ham fra Trefonge, og så ham fra Trefonge, da han siger, det er godt nok en god søn, du har. At han ligesom kan se lidt til ham, Hans her, og hjælpe ham, når han nu har sådan problemer. Det var godt nok slemt med det vand der, og vi måtte lukke vand i hele området og så videre, fortalte han. Så der fik min far lidt rus på, af min far, og han fik jo lidt rus sammen for Trefonge der. Det var meget godt. Og Hans fik jo lært det, så en dag efter, så kommer han jo så og viser mig, at nu har han fået sat en hane på, så nu kan han selv tænde og slukke for vandet, så det ikke bare løber hele tiden. Så det var han lidt stolt af, og det nævnte han ret tit, når jeg besøgte ham. Han var jo alkoholdement, i hvert fald min opfattelse af ham. Fordi han fortalte sit de samme historier, og nogle gange gik han i stå, så kunne jeg fortsætte den. Og så sagde han jo, ja, det er rigtigt. Så han blev ved med at nævne det i mange år, at vi fik lukket for vandet. Og sat en hane på, og ej, hvor... Det var da helt vildt, så kom Trefonge, og så kom der også lige så en bevægsmand og skulle lave det hele, og det var da vildt. Han døde så sidst i foråret 2016, må det være. Og det er... jeg savner ham. Han var da virkelig både sjov selskab og... hyggelig. Og så havde han så mange vanvittige tanker, som jeg er helt vildt glad for, at han har delt med mig. Fordi det var ligesom med til at sige, at der er så mange forskellige opfattelser af alt. Og så kunne jeg også godt se nogle gange, altså bare meget upassende. Og så var det jo så fascinerende at se andre folks reaktioner på det. Man kunne for eksempel finde sig på og så se ud på fortorvet. Og så var der nogle ældre mennesker, der kom løbende, og de var yngre end ham jo. Nogle af dem var også lige lidt ældre, men de kom så nok bare gående. Men så sagde han, at det er lige meget, men du løber. Du skal dø alligevel. Og det kunne jeg godt se på nogle af de her mennesker, at de blev sådan helt forbavset over. Tænk sig, at der er en, der lige siger, at han skal dø. Og,
og det var måske også en sandhed, som vedkommende ikke rigtig var vild med at høre. Men min gode ven her, han var jo ligeglad. Jo. Han sagde det jo nærmest til alle, der gik forbi. Og det var meget upassende, men meget sjovt på en eller anden måde. Og desværre også en virkeligt. Altså, det er jo sandt, at de ville jo dø på et eller andet tidspunkt. Det er ligesom jeg også ville børnene. Men det gjorde han jo også selv. Det har været meget kompliceret, altså nogle enkelte gange, men som regel var det hyggeligt endnu, og vi fik en øl og snakkede lidt om livet og lidt af det hele, og han nævnte nogle sjove historier, og han kunne både læse og skrive og snakke, og da han var 3 år, eller var det 4, nogle gange var det 5, men det var i hvert fald inden han begyndte i skole, der kunne han læse og skrive og regne, og så kunne han også fransk, og så kunne han også engelsk selvfølgelig, og han kunne også tysk, og der var så mange ting, han kunne. Men det var så ikke alt sammen, der var lige godt, hvad han kunne. Altså det, kvaliteten af den. Men det var da meget sjovt. Og vi fik altid Carlsberg Hof. Af den forklaring, at man skulle ikke drikke vand, fordi der er gift i vandet. Man vil selvfølgelig ikke drikke gift. Forklarer han mig. Jeg var jo enig i, selvfølgelig vil man ikke drikke gift, men jeg mente jo nok, man kunne tåle at drikke vandet. Bare, men det skulle man ikke. Det er giftigt. Så spurgte jeg jo så, hvad med en sodavand eller en dansk vand? Nej, men det er da også giftigt. Det er ikke godt. Man skal drikke Carlsberg Hof. Og så spurgte jeg også lidt sjovt, hvad nu hvis du var en Tuborg Grøn? Ah, det skal man ikke drikke, det er noget værre noget. Det var slet ikke det rigtige, det var faktisk måske også sundhedsskadeligt. Det var i hvert fald grund af Carlsberg Hof, man skulle drikke, hvis det var. I mange år så har han jo drukket... Han har været super, super bruger af Carlsberg Hof. Og nogle gange så kunne jeg jo se ude i haven og inde i huset, hvordan han havde stablet kæmpe store dynger op af dåser med Carlsberg Hof. Det var imponerende. Også meget sørgeligt. Men det var da sådan, at jeg tænkte, at hvis jeg tog et billede af det her, og ligesom sætte det ind til Carlsberg, eller et eller andet, så ind til Carlsberg selvfølgelig. Altså selv derinde, der tror jeg, at de bliver ret forbavset over, at de har en sådan bruger. Carlsberg og alle mulige andre firmaer, der laver alkohol, de skriver jo også, at de bør nydes med omtanke, osv., men det bliver i hvert fald nyt, men ikke med omtanke hos min kære ven Hans her. En gang med ham, så fik han også noget at spise forresten. Havregryn med noget mælk til. Og rejeost. Og det er ikke havregryn og rejeost, nej, det er rejeost. Det vil så sige, at det kan du få i sådan en bøtte, hvor det er som inden du smører ud på et brød. Men han fik jo ikke rigtig brød. Så han sad med en ske, og så spiste rejeost. Og det var, jeg så ham gøre det på gange, og jeg tænkte sådan, nej, det synes jeg ikke var særlig lækkert. Altså, men jeg kunne se, at han var helt vildt begejstret for det. Så længe jeg ikke skulle smage, og så var det meget fint. Det var fantastisk at lære sådan en gut som ham at kende. Og jeg savner ham også i dag. Ikke det bedste selskab, men virkelig underholdende. Og virkelig alternativ. Ja. Men tak fordi du så med i den her video og gad at lytte lidt på de her små historier her. Og jeg håber, du kan bruge det til et eller andet spændende, eller i hvert fald til noget eftertanke. Og så håber jeg også, du har det godt. Og det var at blive godt forår og sommer, og det var bare skønt.
så kan man godt holde ud og være til stede. Så noget at skrive. Ha' det rigtig godt. Hej.